Jo, chat, vi mangler sgu da at køre den der Legends pick'em der. Det skal vi sgu da gøre ind i morgen. Kan vi ikke det? Jeg tror, der Astralis f***er op mod Furia. Som de har spillet de sidste par dage, nej, så f***er de den ikke op. Sådan som de har spillet en hele turnering, så ja. Så er en bedst ud af en, der kan de altså godt risikere at være lidt grumpy. Man kan så sidde og sige, at de to sidste kampe, de lige har spillet bedst ud af 3 for at redde deres egen røv. Ja, hvor mange bedst ud af 3 er det, de har spillet? Du skal lige undersøge her en gang. Først var der to bedst ud af en, og så har de så vundet 3 bedst ud af 3. Er det ikke sådan der? Hvor hårdt har de vundet dem? Jamen, dem har de nemlig vundet 2-0 hele vejen igennem. Så de er så også bare på en god win streak lige nu, og de er bare kommet for at vise dominans, tror jeg. Jeg tror bare, de var lidt shaky på første dagen, plus de har rigtig meget stage erfaring. Det har de andre ikke. Det er det der med at spille på en scene, det er bare noget helt andet. Jeg tror, der kommer... er det godt nok kun i Mouse og Nip, du tror, der kunne være et upset? I skal lige huske at hoppe ind, chat. I har kun chat, hvis I ikke ved det. Skynd jer ind i CS en gang, og så skynd jer at lave pick'em en gang, fordi at det skal gøres. Den her, der vandt vi ikke. Jo, hele vejen hernede, det var faktisk kun Spirit, vi lige fik forkert på. Hvem kom ellers videre? Det gjorde... det var VP, der kom videre der. De kom videre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Hvad fanden er det sidste hold? Er det Big, der er kommet videre? Nå, det var godt nok Entropic. Okay, så det var den, jeg ikke ramte rigtigt på. Godt nok. Nå, men vi skal her. Hvem går 3-0? Vi sidder her engang. Astralis kommer videre. Det gør Na'Vi også. Det gør NIP også. Det gør Vitality også. Det gør Liquid også. Det gør FaZe også. Det gør Ence også. Hvem kommer til at tabe deres første bedste ud af en her i morgen? Hvem kommer til at tabe? Det gør G2 muligvis. Evil Genius. Jeg tror også, det er Evil Genius. Jeg skulle ikke finde på at... Hvem fanden er der spiller for dem? Jeg tror sammen godt på, at de kunne finde på at gå 3-0. Lad os tage den. Jeg vil næsten også tage Entropic. Men jeg tror også bare, at de kommer til at lave et upset i en af bedste ud af en af kampen. Og hvem er det hovedet, de spiller mod? Det er mod Liquid. Jeg tror nemlig bare godt, de kunne finde på at lave et upset. En IP, den skal næsten bare være der. Vil vi så have VP eller Heroic? Så Gambit, de er trods alt top 5 i verden. Har Flames vundet 2-0 over dem? Der er no way. Det vundet over Na'Vi, Tropic, VP. Hvordan vinder de 4-0? Er det overtime eller hvad? Så næsten jeg er nødt til at tage Gambit hernede. Hvis Flames, de vinder deres kamp. Okay, lad os lige se. Flames, de vinder deres kamp mod G2. Så kan de komme til at møde... Det bliver også den bedste ud af en næste gang, gør det ikke det? Ligesom i første format. Så kommer de til at møde enten FaZe, Ence, Liquid. Den bedste ud af en. De vinder deres... De vinder to. Uha, det er lige før. Lad os gøre det der. Det er måske dumt, men lad os nu gøre det. Den er lidt satset, den her. Jeg gør det faktisk kun fordi, at en Flames vil trust, og i Astralis vil trust. Astralis, de skal komme videre. Flames, den tror vi også på. Jeg tror godt, de kan tage to bedst ud af en kamp, og så højst sandsynligt vinde uden bedst ud af tre i nogle af de hold. I skal tænke på, at det bliver en af de andre hold, som måske står 2-2, og så vinder de den kamp. Det tror jeg så godt, det kan ske. For det kræver bare, at de vinder en 2-2-kamp imod nogle af dem her. De har bevist, de kan vinde over Heroic. De har bevist, de kan vinde over Astralis. Godt nok på en enkelt kamp, ikke? Men jeg tror også, der er lagt op til ballade her. Skal vi ikke tage den, chat? Jeg skal sgu da have indstillet... jeg bliver sgu da nødt til at indstille at CSGO på min MacBook, ellers skal jeg ikke lave dem her. Hvad skal du, hvis du får ret? Så får man sådan en guldmedalje, mener jeg. Astralis, de har bare vundet de seneste tre majors, mand. Har sat Na'Vi 3-0 frem for en IP. Fair point, faktisk. Det tror jeg faktisk, det er rigtigt. Nu skal jeg faktisk lige tænke mig om her. Sådan der. Jeg siger, chancen for den 3-0 til Na'Vi, den er ret stor, men altså uanset hvad, man... Jamen, det man skal tænke på, dude. Du har ikke brug for at ramme 3-0 rigtigt, eller 0-3 rigtigt. Det er faktisk dem, der er de dummeste. Fordi Na'Vi, dem ved vi, at de kommer fandme til at gå videre, ikke? De kommer til at gå videre. Det skal de jo. Hvorimod, der er nogle af de hold her. Du får stadig kun et point fra Na'Vi, så hvis de kommer til at tabe en kamp, så fucker du det her op. Tror du mere på Ence end Vitality? Det ved jeg ikke. Jeg har bare hørt, at Ence de skulle være gode, men er det bare et rygte, eller hvad? Fordi at, nu har jeg ikke fået så meget med i CS de sidste mange år, men de vinder mod Big, taber til FaZe selvfølgelig. De vinder også mod Mouse på Nuke, det er sgu nok. De vinder også mod Godsend, det skal de også helst. Taber til Lyngby Vikings. Vinder over Astralis og G2 og sådan noget, de har altså... Eller hvad det jeg tror jeg altså det er bare fordi jeg har bare ikke der er bare for mange hold. Jeg tror faktisk vi igen Na'Vi den de er videre til de kommer til at gå videre. Så jeg vil næsten hellere satse på at NiP de virkelig bare også tager den straight away, for jeg tror de rammer et rigtig godt lineup. Fordi Na'Vi ved jeg vil aldrig nogensinde tage en som jeg ved der går videre her, fordi at der kan altid komme et problem på vejen. Det er ligesom folk der har haft 3-0 Astralis. Det har også vist sig at være fucking dumt, fordi du får lige så meget point der som du gør dernede. Prøv at tænke på dem der har satset på Coming Flames som 3-0 og så bare haft Astralis dernede. De har fået 2 point. Hvorimod dem der tænkte Flames de kommer videre og Astralis de kommer til at tage en 3-0, de har jo så kun fået 1 point. Den her hernede, det er bare der, det er det mest sikre sted at tage dem. Hvis NiP går videre, går den mod dit odds. Nej, for de 3 af mine odds, det er, at NiP de vinder. Med den logik skal NiP være dernede, så. Nej, for jeg føler også bare, at NiP de godt kunne finde på at tabe en kamp. Ja, det var sgu ikke engang løgn. Altså, det er, skal vi lige følge den logik, altså. Okay, det er mere stolthed, fordi det er jo nok stolthed at ramme den her 3-0. Men det er faktisk ikke det nok. Så skal vi jo tage et eller andet hold, der bare kommer til at køre den flawless. Hvem skal Gambit spille imod? Ja, det vinder de sgu da mod Ence. Lad os tage den på 3-0, faktisk. Lad os tage den på 3-0. Chat, det her grund til, at jeg har taget det her pick'em her. Okay. Jamen, min pick'em, den er, fordi at det her, det handler om at få 5 rigtige, chat. Der står her, give 5 correct pick'em predictions for the Legend Stage. Så derfor, alle dem, som i næsten, altså dem ved vi, at uanset om de fucker op, de kommer stadig til at gå videre. Ligesom Astralis, de fuckede op under Challenger Stage, men de kommer stadig videre, ikke? Så 100p, NiP,
de kommer til at gå videre, som de otte mand i hvert fald. Na'Vi, det gør de også. Flames, måske. De spiller satme godt for tiden, men det er sgu også bare lidt mere et sats. Det er ikke fordi, at de skal være alle sammen rigtige. Men de er egentlig også bare mere for et sats, for nu spiller de bare så godt, så nu er vi nødt til også bare at køre på det, ikke også? Liquid, rigtig gode individuelle spillere. De er også nødt til at hoppe videre. Stralis, de skal også. Ellers så, altså, det er dem, der har vundet de sidste tre majors. Så hvis de ikke kommer videre, så er det sgu lidt sådan, ah. Der er meget pres på dem, ikke? Men de skal gå videre. FaZe, også rigtig gode contenders til at gå videre, og det samme med Vitality. Jeg vil sige, uden at bide mig selv i tæerne næsten, NiP, Na'Vi, Liquid, Astralis, FaZe og Vitality, de skal alle sammen gå videre, og hvis en af dem fucker op, så er det her stadig gået hjem. Måske Evil Genius, de går 0-3, så får jeg også point på det, og måske Gambit, de går 3-0. Grunden til, at jeg ikke vælger at så gå 3-0 for nogle af de andre her, det er fordi, at hvis de taber bare én kamp, fordi der er bedst ud af én i morgen, hvis de bare taber én kamp, så får vi ikke point, hvis de rører hele vejen videre. Lad os sige, de vinder hele turneringen. Hvis Na'Vi de er på 3-0, og de vinder hele turneringen, men så får du ikke point for dem, hvis det er, at de taber en bedst ud af en kamp, f.eks. her i morgen. Så får du ikke point for dem. De skal gå 3-0, før du får et point. Så det er jo lidt mere satset. Altså, det kræver, at de vinder tre kampe for dem, for hernede, der kræver det, at de godt må... Der skal de også vinde tre kampe, men de må også gerne tabe to. Så, og du får lige mange point for dem. Så, det vil være det samme som, at... Jamen, går de næste tre games efter dit hoved, eller tror du godt, de kan løse det på fem games-agtigt? Her, der har de kun tre games til at vinde, og ved hernede, der har de fem games, basically. Og samt det bedste ud af tre, og bedst ud af en, dem, de er meget sådan lidt, der kan fandme ske det hele. Så du vil mene, G2 er bedre end Liquid? Hvem er på G2? Jeg tror bare godt, G2, de kunne ende med at choke her i morgen. Jeg ved ikke lige, om man kan stole på det her HLTV-fis her. Men jeg vil bare sige, der er rigtig mange af dem her. De har Nico! Men du vinder altså ikke bare, fordi du har rigtig mange gode spillere. De skal også kunne spille sammen. Flames vinder over G2. Det er det. Så det har jeg nemlig også meget tiltro til. Og jeg har Flames hernede. Det er ren og skær spekulation. Jeg vil elske, hvis de gik videre, og så jeg har dem hernede. Men så det er lidt mere et gamble. Men chat. NiP, Na'Vi, Astralis, Liquid, FaZe og Vitality, de skal gå videre. Det skal de. Og hvis der er en, og der er kun en af dem her, der kan fuck op næsten, hvad jeg kan se her. Så jeg tror, at den her, den skulle være rimelig safe. Men man ved jo aldrig. Jamen, det har de. Og det er ikke engang, fordi det handler om bedst ud af en. Det er bare at opsætte din bedst ud af en. Det er helt latterligt. Og G2, de har heller ikke så meget erfaring med Flames igen, tror jeg. Det er der ikke sådan, nogen, der har. De spiller meget overraskende. Og G2, I skal tænke på Flames, de spiller som om, at de har en win streak på 3 i fucking bagagen. Og de er klar på major. De er mega hype på at være så langt, og de skal bare spille deres A-game. Flames, de har virkelig bare momentum, og chat, det hele, det handler om mentalitet. Flames, de har mentalitet nu, at okay, nu skal vi spille mod de store drenge, men vi vandt fandme mod Astralis. Vi har fandme vundet mod Heroic. Hvem vandt de ellers over tilbage? De har fandme også vundet... De har vundet mod Astralis, de har vundet mod Big, og de har vundet mod Heroic. Big ved jeg ikke lige, hvor stolt et sejr det er, men det er fandme fedt gjort. Og de vandt også over Heroic, hvor Heroic, de ligger top 5 i verden på deres HLTV-ranking her. Så jeg vil sige, den her, den er, den burde rimelig meget gerne kunne gå hjem, den her. Det vil i hvert fald være rigtig dumt at så tage sit yndlingshold, eller whatever her, fordi du får så ikke point for dem, hvis de bare laver en fuck-up. Og der er rigtig mange, der har haft Astralis i 3-0 for Danmark af. Der er også mange, der har haft Flames, og det er fandme hoved på server, men det er fandme godt lavet. Men det er, jeg vil sige, det er idiotisk at tage Astralis 3-0. De har sgu ikke bevist nok til at jeg vil tørre at smide dem der. Det er der sådan set ikke nogen af holdene, der har her. Især når mange af dem. Astralis, de har lige spillet mange games. Det har Flames også. Det har FaZe også, noget videre. Det har de andre ikke, så de er ikke helt så varme igen. Så Gambit kan godt lave en 3-0. Gambit. Jamen, du skal tænke på at se, hvis du ser på, hvem Gambit... Altså, det jeg vil tage udgangspunkt i, det er, hvad ved vi om i morgen? Og det er, at de skal spille mod Ends. Og et eller andet sted, jeg tror sagtens, Gambit de kan vinde over Ends. Fordi altså, som det ser ud, så her Gambit, det er altså et rimelig fornuftigt hold. De har vundet mod Na'Vi, de har vundet mod Flames. De har vundet mod Entropic, de har vundet mod VP. De har vundet mod nogle rimelig solide hold, ikke også? Også lidt godt her og sådan noget der. Hvor Ends, de har... De har også vundet mod nogle gode hold, men de har altså også tabt til Lyngby Vikings og Funplux Phoenix og sådan noget der. De har en rimelig fornuftig historik, men det er fandme også galt i begange og sådan noget der. Og det er en bedst ud af en, og så videre. Så jeg vil næsten sige, at den går på Gambit. Har du over 3-0 frem? Tror Na'Vi vinder hele majoren? Ja, Rally. De vinder. Jeg tror faktisk også, Na'Vi de vinder majoren. Men hvis de fucker en af deres bedst ud af en kamp op, så får du ikke pointet herfra. Og det er lidt det med det, jeg frem til. Det er det, man skal sidde og tænke lidt strategisk her. Fordi at du får ikke 2 point, hvis du rammer den her rigtigt. Du får 1 point. Så den her, den gælder for lige så meget. Hvis Na'Vi vinder her, så gælder den for lige så meget, som hvis de er her. Men der er en større risiko ved at have dem her. Så jeg vil hellere lade dem være hernede. Så det er vores pick, vi kører her, 100%. Og så skal jeg også lige finde ud af, fordi jeg er jo i Sverige, når man kan begynde at køre dem her. Jeg tager til Sverige på den 4., så det skal vi lige have fuld styr på. Men så jeg skal lige have, jeg skal installere CS på min MacBook. Nice. Så det skal nok blive godt. Men ja, det er min pick til i morgen. Om vi vil kopiere den eller whatever, jeg synes i hvert fald, jeg har godt begrundet, hvorfor at jeg har gjort, som jeg har gjort. Det her, det er ikke fordi, jeg regner med, at Gambit går 3-0, men jeg vil sige, at jeg regner heller ikke nogen af de andre hold. Det er lidt svært at sige, hvad for nogle af de andre hold, der går 3-0, fordi de er bedst ud i en kamp her. Det er bare fucking opsæt efter
bedste opsæt. Så jeg vil, næste, jeg vil ikke ture, og så tage et hold, der har en real chance for at vinde majoren, til at gå 3-0. Er det ikke bedre at smide de sikre til at gå videre i bunden? Jo, det er det 100%, for det skulle bare have 5 rigtige. Eventuelt Flames eller Entropic til 3-0. Jeg har de samme som dig, bortset fra Gambit og Flames, er lige modsat dig. Jeg vil sige, jeg tror ikke Flames winning streak, den kommer til at køre videre, som den gør. Fordi du skal til at tænke på, at hvis de står 2-0, og de skal vinde en bedste ud af 3, så skal de spille en bedste ud af 3 mod et andet hold, der har vundet 2-0. Og det kunne være NiP, det kunne være Na'Vi, det kunne være Liquid og sådan noget der. Og jeg tror også, de har været heldige i forhold til, hvem de har mødt under majoren. Så jeg tør næsten ikke at tage dem på 3-0, hvor jeg tror, Gambit de har lidt bedre chance for at vinde over de her hold i en 2-0-kamp. Entropic, altså chat, problemet er, jeg tror næsten godt, Entropic de kunne vinde over Liquid i morgen. Afhængig af, hvad de skal spille, selvfølgelig. Men det er russer, det her. Hvis Liquid ikke banner Dust i morgen, så er de tabt. Altså, hvem spillede de imod her? Ja, det var Hero. Der vandt de på Nuke. Og der vandt de stort på Mirage. Så jeg tror også, jeg tror Entropic de vinder i morgen. Jeg tror, de har en reel chance for. Også når det er bedst ud af en. Så igen, det kan godt være, at de ryger ud, men hvis de taber 1-3, jamen, så får du ikke noget point der. Og jeg får til at sige, hvem er det Evil Geniuses, de møder i morgen? De møder FaZe. Jeg tror ret meget FaZe, de tager den her lukker og slukker bag Bixen. Det tror jeg sgu. Og det, jeg tager det ud fra, det er, hvem har størst chance for at tabe deres første kamp i morgen? Fordi det er det eneste, vi ligesom har forudsigelse på, at den her den rammer. Gambit vil også være sikker her hernede, men jeg kan bare ikke se, hvad man så skulle have heroppe i stedet for. Fordi jeg tror, de er mere sikre til at gå videre. Jeg tror også, der er mange af dem, der godt kunne finde på at f*** op. Det kan Gambit sådan set også, men så regner jeg med at komme videre på mange af dem her. Entropic kan sagtens overraske i morgen. Liquid har ikke spillet ved majoren endnu, så er det også det 2.5 til på, at man smider lidt mønt på. Har du, jeg har smidt skuldbøn? Ja, det var mit pick'em. Go copy it, hvis du er helt blank på, hvad du skal i morgen. Eventuelt se nogle andre pro-spillers reaktion på det.